Du kan godt lige lægge ham på maven, tror du ikke? Jo. Eller holde. Ja. Ja, så lander vi os frem, så er der plads. Ja. Lav lige det der ansigt igen, Karl. Jeg elsker hans følge ansigt. Nej, det kommer lidt. Han holder lidt pause, så kommer det lidt igen. Fik du det? Og så travlt, vi griner, eller hvad? Ja. Det er jo helt rød i hovedet. Han kigger lige og ser, om vi har lagt mærke til ham. Han laver lige mås. Hvor er Rasmus? Han vil meget gerne over til mormor nu, hvis det er. Ja. Nej, jeg gør det heller ikke. Ja. Det kan være, at han lige skal stå lidt op.